Lejlighed, jeg kan se. Ja, ja, jeg prøver at bruge det sted. Og du er foran. Bedst hånd, mand. Man har siddet og krummet sådan en crap, mand. Jeg sad jo langt. Jeg vil gerne have den der mermaid-billet der. Så skal jeg hjælpe og søge blind her i aften. Det bliver jeg jo nødt til. Jeg skal kalde 100 meter for dansk. Kør da ikke lægge mig til. Sportschef holdt at tage online.